dags derude. Vi, Henrik og jeg, vi sidder herovre i Sydjyllandshallen, hvor vi har den store fornøjelse af at snakke med Ørkenens Sønner. Og tak fordi I ville bruge vores krudt, jeres krudt på at snakke med os. Det var velkommen, det var da så lidt. Hvordan fik I navnet Ørkenens Sønner? Hvem fik ideen til det navn? Det gjorde Gø og Gokke, faktisk. De lavede en film, som hed Ørkenens Sønner, som handlede om en loge. Det handlede om, de var med en loge. Og de ville gerne flygte væk fra deres koner, fordi at, altså ikke sådan rigtigt, men for en weekend. Så bildte de dem ind, at de var taget til Hawaii på ferie, men så var de med i Ørkenens Sønner loge træf. Derfor så synes vi, at det var et passende navn til os. Vi vil også gerne flygte. Ja, vi vil også gerne flygte væk fra vores kone. Hvordan går det med sammenholdet? Jamen det må man jo sige, det går jo faktisk fantastisk godt på den måde, at vi jo nu har været sammen i, hvor meget? I 20 år. For 20 år siden var det allerførste show, det blev lavet. Så gik det lige et par år, så kom jeg med. Jeg var nemlig ikke med i de allerførste show. Men de andre tre har faktisk været sammen i 20 år. Så gik det rigtig godt, ja. De har jo været sammen i 20 år, det må man jo sige, det er jo rigtig lang tid at arbejde sammen. Selvfølgelig har der været nogle pauser. Men altså derudover må man jo sige, at vi er jo ikke enige om alting. Og problemet er, at vi har jo ikke nogen... Nej, det er vi ikke. Og problemet er, at vi har jo ikke nogen instruktør, der ligesom går ind og siger, hvis der er nogen, der synes noget forskelligt, så siger han, vi gør sådan her. Så vi er nødt til at blive enige, og det tager nogle gange meget, meget lang tid at blive enige. Var det sådan tilfældigvis, at I fandt sammen? Søren, vil du tage den? Ja, jamen det er jo det er sådan lidt, når man er i forskellige... grupperinger, så er man pludselig med i det samme stykke, så er man måske med i en tv-film eller en biograffilm, og så lærer man forskellige mennesker at kende, og så er det som alle andre steder, så er der nogen, man godt kan lide, og nogen, man ikke kan lide. Og der er det er jo meget naturligt, at man sætter sig hen og drikker kaffe eller spiser småkager sammen med dem, man godt kan lide i pausen. Henrik og jeg fandt ud af, at vi godt kunne lide at synge sammen. Asger og jeg havde sunget sammen på Aarhus Teater, og så blev det sådan, ja, altså, så det, nej, tilfældigt, det var selvfølgelig noget, vi havde valgt. Det var ikke sådan pludselig, hvad fanden, gud, hvad laver du her? Nu er vi med i Ørkenens Sønner. Altså, ja. Hvordan, de idéer til jeres sketch, som I laver til jeres forskellige showhold og sådan noget, hvordan får I de idéer til det? Altså, vi starter som regel med at finde ud af, hvad skal titlen være? Vi har været i det vilde vesten, og vi har været i Afrika, og den her gang er vi så i Italien. Og det medfører nu her med det her show, hvor vi er i Italien, så finder vi ud af, hvad er det for nogle sjove figurer, eller nogle figurer, som alle mennesker kender i Italien. Det er paven, det er godfader, det er... Så nogen, der sejler i gondolier. I gondolierer, ikke også? Og så har de nogle Rom. Og gamle Rom. Så har de nogle gode sange dernede, fordi meget af vores show, det er jo sange. Og så finder vi ud af, jamen, der kan vi bruge en masse af de gode sange derfra. Og ud fra det kommer så ideen til, jamen, så skal det jo selvfølgelig handle om en legionær, og Cæsar, og paven, og godfader, og hvem vi ellers har med ind over. Casanova. Og, ja. Som lille skat, slå til, når du får tag selv i min hånd, og du tager, og der er mere mod. Men synes I selv, lige med den her show her, synes I selv, at den er måske er bedre end de andre fem show, I har fået lavet indtil videre? Det er jo lidt svært at sige. Vi har jo gjort det hver gang så godt, som vi kunne. Men altså, når vi sådan ser tilbage på de shows, vi har lavet igennem tiden, så er, jeg tror, det her nummer 6, vi har lavet den her konstellation, så synes vi, at vi er blevet bedre til det. Altså, vi kender universet bedre, og vi er blevet bedre til at sige, nej, det her det er for langt, det skal strammes ind, eller det her skal være sjovere, eller sådan. Så jeg synes, vi er blevet dygtigere til det. Men gælder det ikke sådan med alt? Altså, jo mere man øver sig, jo bedre bliver man. Nej. Nej. Der er nogen, der bare skulle holde op. Nej, men under jeres, turné og sådan noget, der har I, hvis, nogle, I har jo planlagt, hvordan jeres sketch skal
køre og sådan noget, men under jeres turné kommer der sådan nogle udviklinger, altså sådan, der sker nogle ændringer under jeres sketch? Ja, det gør der en lille smule, men det er faktisk, utroligt lidt, der sker. Altså hen mod slutningen af showet, der har vi sådan lidt friløb vi har sådan en sketch, hvor vi, ja. Og der er der en lille smule friløb. Men det er jo altså, det er sådan, at vi synes, det er ret svært at få folk til at grine. Og så er vi så glade, når det lykkes, hvis det lykkes. Og så fanden står i, at man skulle lave det om. Ikke? Altså, så derfor så holder vi altså fast i det, og det ligger faktisk ret stramt. Ja. Men man kan sige, at hver gang har vi jo optaget showet til tv, og der har vi, kan man sige, selvom vi havde premiere i april, så er det faktisk i sidste uge optog vi det først. Så vi, kan man sige, vi har altså spillet rigtig, rigtig lang tid. Vi har spillet over 100 forestillinger, før vi optog det til tv, og det er netop fordi de der små ændringer, der så kommer ind, man siger, ej, dem vil vi gerne lige have haft med, fordi... Ja. Men det er i højere grad stramninger. Altså i højere grad, man ligesom siger, det kan man altså godt lide, bum, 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 Ja. Ja, nogle altså, steder er det stramninger, andre steder, der er det noget, der forlænger det. Der sker det, at fjertomanen bliver forlænget, der sker det, at stryllenummeret bliver forlænget, der sker det, at landmandskissen bliver forlænget, jo længere tid der går, for vi finder på små ting. Ja. Men det er jo ikke, fordi det er kedelige ting, det vi finder på. Husk lov, det er derfor, vi beholder dem, det er fordi, det er sjove. Men showet bliver simpelthen spillet ind, det vil sige, det bliver hurtigere, og altså det, vi finder musikken i showet, det vil sige, der er nogle passager, der går meget hurtigere, og så er der nogen, hvor det så trækker ud til ulidelighed. Men nu I siger, I får jeres idéer, når I har oplevet noget, eller set et eller andet, som har været en stor oplevelse. Men får I nogle nye idéer til en ny show, mens I optræder også? Det gjorde vi jo sidste gang, ja, kan man sige. Ja, det har vi faktisk gjort. Det har vi faktisk gjort de sidste par gange. Ja. Mens vi spillede, så har vi sådan... Det kunne være sjovt at tage det emne op. Man skulle have gjort sådan eller sådan, det kunne man gøre. Ja. Og så kan man altid sige, det kan man altid gøre. Ja. Men jeg har fulgt rigtig meget i jeres karriere med Ørken Sønder helt fra starten, og så til jeres show her i september. Og jeg har godt nok lagt mærke til, at i starten, der brugte I de her gamle sort-hvide film, hvor I mixer et eller andet sjove tekst og de ting jo. Men så i starten af et skud i togen, der begyndte I selv at optræde i nogle stumfilm, og det så fortsætter videre med i sanger fra de varme lande. Hvorfor er I begyndt at lave selv skuespil til jeres stumfilm? Det er sjovere. Ja. Det er langt sjovere. Altså, grunden til, at der er de der filmindslag, det er jo, at vi er jo kun os fire og en guitarist. Og hvis vi vil lave en sketch, hvor vi er klædt ud, og vi alle fire er med, så er det klart, at hvis vi skal klæde om, så skal der gå nogle andre ind på scenen. Hvem? Der er ikke rigtig nogen, der kan gå ind. Så må man lave en eller anden form for mellemlægspapir, og det har de film været brugt som. Og så vi kunne skynde os ud og tage noget andet tøj på. Der er ganske få gange, hvor Asger er alene inde på scenen og laver fjertoman-nummeret. Så kan vi tre andre komme ind lige umiddelbart efter. Og lave noget andet, ja. Uden at der er en film. Men filmene, tilbage til filmene, de blev så brugt til det. Og altså, da vi startede, der vidste vi ikke rigtigt, hvad vi skulle lave i de film der. Så tog vi nogle gamle sjove klip, altså, og satte dem sammen med nogle mellemlægstekster og så noget musik færdig videre. Altså, der var hverken hoved eller hale i det, men det var der ikke. Så synes vi pludselig, det var sjovere at gøre det selv. Altså, ren nysgerrighed. Er der et eller andet slags sport, hvor I improviserer og prøver at lægge den... og prøve at få den anden til at komme på tynd is. Altså, det jeg tænker på, det er jo for eksempel der i en storm i en glas vand, hvor du, Søren, lægger op til en kysse med Niels. Prøver du egentlig at få ham over på en tynd is? Altså, Nej, jamen, altså, der er en hårfin balance, når man optræder live. Det er, fordi vi kan jo godt grine selv, og det er noget af det mest forbudte. Man må ikke grine på scenen, altså slet ikke, hvis det er et alvorligt stykke. Men det er så befriende at gøre det. Det er det sjoveste i hele verden. Ikke? Men så sidder der 1000 mennesker og glor sådan, og får ikke noget ud af det. Og det er så pinligt for en. Altså det er, og det er så... Det er så altså hvis de ikke forstår, hvem griner. Ja, så derfor skal der skal være... Jeg ville aldrig nogensinde forsøge at få Niels på glatis, for at Niels og jeg kunne grine sammen. Var det ikke sjovt? Jo, men se dit større perspektiv. Ja.
alle dem nede i sand, de fik ikke noget ud af det. Så det altså, hvis jeg prøver at få Niels på glat is, hvad jeg nu i øvrigt synes, jeg sjældent gør, forsøger på. Men jeg skal ikke sige mig for god til ikke at forsøge. Men så er det altså, så skal det altså være noget, som ligesom drager publikum med ind. Ja. Men altså, man kan sige, der er visse steder i showet, der kan, sangene kan vi jo ikke improvisere i, fordi de bliver nødt til at ligge, det er jo firestemmigt, de skal være stramme, og det, der er en del af sketchene, som også bliver, som ikke kan holde til, at vi laver de der ting. Men så er der sådan noget som Gyllegården, den landmandssketchen, hvor der kan, det gør ikke noget, at det falder fra hinanden, fordi det er så mærkeligt, det univers i forvejen. Så der ja, kan godt blive lavet nogle ting. Vi ved godt, hvor vi skal hen. Der er sådan nogle pejlepunkter. Vi skal derfra, dertil. Altså. Ja, og så kan der køre lidt. Ja, ja, ja. Og så kender vi det også godt. Sådan, vi kan sådan mærke, ej, nu ryger vi for langt ud. Nu må vi lige stramme op, og ja, så strammer man op, og, så vi kan blive færdige. Så jeg kommer ind, ja. Hvor det er ordentligt. Og det er da ikke så skidt, så det er åbent træt på banen. Ja, op i kanen. Ja, der skal drivens politik taktik. Mens jeg leger med han til lille løbebide ego. Kom så, drenge, op på dubi. Dubi, dubi, dubi. Hvem er jeg er sjovest? Delvis i om opgaven, eller I bare sammen om det? Hvem er den, der er? Det er ikke sjovest? Ja. Men du om at skrive det? Ja. Jamen, det er jo... Vi sidder jo og brainstormer virkelig, virkelig meget og finder ud af, at det skal handle om det og det. Og så er det Niels, der går hjem og skriver. Og så kommer han til en prøve, og så siger han, ja, jeg har prøvet at skrive lidt eller andet, nu kan jeg prøve at læse det op. Men det er kun et forsøg. Det. Og når han så er færdig med enten at synge den sang, han har skrevet, eller læse den sketch, så ligger vi bare og brækker os og griner på scenen. Altså, det er ulækkert. Altså, jeg kommer med alle idéerne. Og så brainstormer vi om dem, og så når ideen er blevet sådan rigtig sådan snakket igennem, så skriver Niels en tekst over den, og så brainer de tre andre lidt om den, og så laver vi det. Og så laver I en skits på det. Men man kan sige, at vi er faktisk meget demokratisk. Altså, vi er meget sådan opmærksom på, at alle har deres taleret. Ja, deres sange og deres større eller mindre roller i de forskellige sketches. Sådan alle har nogle gode ting. Det er sjovt nok, fordi når der er skrevet en sang eller et eller andet, der er sådan set ikke meget tvivl om, hvem der skal synge den sang, eller hvem der skal lave det, fordi det er så naturligt. Vi er fire så vidt forskellige skuespillere og personer, at vi kan ikke stjæle fra hinanden. Forstår du godt, hvad jeg mener med at stjæle fra hinanden? Altså, vi har hver vores eget personlighed, og der er ikke nogen, der kan gå ind og ligesom tage den rolle. Så det er faktisk også vores personlighed i Ørken Sønder, er sådan set også en form for rolle. Både i skets og i sange. Men derudover kan det jo godt være, at der er en skets, hvor en af de andre lige pludselig synes, at her er jeg rigtig sjov, og folk de griner af mig, men så ødelægger det bare den vittighed, der kommer lige bagefter, og så må man jo så gå ind og sige, hold op med det. Så det gør vi tit til Niels. Det siger vi tit til Niels. Vi har jo ikke nogen instruktør, så vi må jo holde hinanden. Ja, vi må holde hinanden i ørerne. I ørerne, ikke? Og hvis man siger, husk nu lige der, så skal den, der har fået lidt kritik, skal straks finde på noget og sige modkritik. Igen til den anden. Fordi, ja. En modnote. Ja, modnoter. Modnotepolitik. Altså, jeg har været inde her i september i Sønderjyllandshallen og set jer show, og det var rigtig fornøjelse at se det, som jeg så sammen med min familie. Men det, jeg sådan der rigtig undrer mig over, der har været nogle situationer, hvor det har bare været, altså, det har bare været så skide sjovt, og altså, man kan ikke lade være med at grine, og så der tænker jeg, hvordan kan I holde masken? Fordi det, nogle gange kommer I, så smutter det jo også lidt for jer. Og ved du hvad, hvis man har hørt vittighed 100 gange, så kan man godt lade være med at grine. Men det skal heller ikke tage, man skal heller ikke tage fejl af, at når vi står derop og det ser let ud, det er den lette, svære kunst, vi laver. Det er ikke bare lige at gå op og stille sig op på en scene. Det er, vi har trænet, øvet i, ja, som sagt, 20 år, ikke også? Og er skuespillere uddannet, så det er en profession, som vi også tager med op på scenen. Og vi får det til måske at se let ud. Men det er et meget stykke professionelt stykke arbejde, vi udfører deroppe.
Det er også, man mærker jo lynhurtigt, altså hvis jeg selv står og griner, mens jeg fortæller vittigheden, så er der ingen, der griner. Men hvis man er helt uskyldig, mens man fortæller den, så griner de måske, eller alle de ting har vi jo prøvet af, og vi har nu spillet rigtig, rigtig mange gange. Så vi mærker jo fra aften til aften, hov, i aften grinede de kun halvt så meget. Og den der, hvorfor det? Nå, det var selvfølgelig, fordi jeg snublede i oplægget, eller kludrede i ordene, så man ikke rigtig fik oplægget til vittigheden. Altså, hvis vi griner på scenen, så er det ikke af vittighederne, så er det noget, som pludselig slår vores koncentration i stykker. Ja. Altså noget, som vi ikke havde regnet med, noget vi ikke havde set komme. Altså. En kommer til at slå en prut, måske? Nej, det sker da aldrig. På scenen? Ja. Men måske, altså, der har der været nogle gange, eksempelvis, hvor der har været nogen, som i den grad har grinet nede i salen, og så har de haft en sjov latter. Det er rigtigt. Og sådan meget gennemtrængende, sådan en eller anden grin. Okay, og så siger, jamen, nej, hvor han morer sig ham der. Og han bliver ved med at sige, så kan man blive hylet helt ud af den. Fordi han bare... Og så kommer man til at kigge på de andre, som også står og hører den, og så kan man komme til at grine. Der var for et par år siden, vi skulle ind i logen, og vi skulle alle sammen have smoking og fæs og skråbånd på, og laksko. Og min laksko var væk. Hvad gjorde du så? Vi skulle gå sådan efter hinanden. Gåsegang. Min laksko var væk. Tænk, hvad fanden skal jeg gøre? Så var der et par ekstra laksko. Men jeg bruger altså en god fornuftig størrelse 46, og der var og de var en 42 eller sådan. Ja, mindst. Ja, 41. Der var ikke noget at gøre. Jeg måtte mase mig ned i dem, og så lægge hælen ned, så mine hæle, de stak sådan et stykke ud på, så ligesom sådan slippers sad for. Og så gik jeg ind til, kan vi sige, jeg gik sådan hen over gulvet, sådan der, og det var der ingen, der så, indtil Nils så det. Hvad er det, Søren laver? Og jeg mener, Det kan man ikke sige til folk. Ved I, det er fordi, jeg har for små laksko på. Det er rigtig morsomt heroppe. Ja. Nå, er det det, siger de så? Ja, der er ikke noget at gøre. Men altså, vi tumlede jo rundt og grinede. Eller da Kofod i det her show glemte at tage Kleopatras blå øjenskygge af og komme ind i logen med blå øjenskygge. Og da man står derinde og siger det, så dør man af grin. Eller går aftes sur. Ja. Niels blev sur. Jeg tænkte, hvad er det, de griner af? Hvad? De er ukoncentreret og rasende. Ja. Indtil Kofod står over for Niels. Jeg skal til at sige noget lige ind i hovedbrum, så står det her. Står det en låsebrumme. Med blå. Alle i Egypten vil jo. Lille Cleo, hun har mindre i sin magt. I min magt. Og de gør, som der bliver sagt. Der bliver sagt. Når de har desserten svart. Lille underskønne Cleo, har en træ, og så går jeg straks i gang, og de lystrer, når jeg letter. I går, der kom Henrik ind på scenen. I skjorte af mig. De andre var i smoking og fest. Så kom han ind i skjorte og smoking. Goddag. I havde det hele, så? Jeg siger, hvad helvede har han ikke jakke på? Og tænkte, alle tanker flyver gennem. Jeg var inde på scenen, og han skulle komme ind og sagde, okay, der er faldet maling ned på hans jakke. Han har kastet op. Jamen, der er sket noget. Altså, den er simpelthen, han har fået revet ærme af. Så der er ikke noget at gøre. Indtil det går op for mig, at det var Asger, der havde taget den forkerte jakke. Han var gået ind med Henriks jakke, så Henrik sagde, hvor er min jakke? Og så han kigger ikke over i Askers garderobe, vel? Altså. Ej. Nej, men apropos loge, så er det jo dig, Niels, der er den stortalende mester. Ja. Men om bag scenen, når I planlægger og forbereder det til sådan en show, er du også den stortalende mester om bag scenen? Det vil han gerne være, men det får han ikke lov til. Nej, altså nu, Søren laver jo et kæmpe stort stykke arbejde. Søren er jo blandt andet den, der står for hele scenografien og vores avis. Jeg ved ikke, om du har læst den, og det er også ham, der i hovedet træk står for filmen. Og det er jo sådan, kan man sige, sådan de store overordnede linjer. Og så kan man sige, ud fra dem, der byder vi jo så alle sammen ind på universet. Og vi skal jo igen det der med, vi bliver nødt til at være enige om alle sammen, at vi for eksempel siger, Italien, er det nu en god idé? Fordi vi snakkede også, skal vi også have Spanien med? Skal det være Middelhavslandene? Eller Mexico? Eller skal vi være Spanier? Eller hvad sådan nogle? Flamingo-dansere og sådan noget. Og skal det overhovedet være geografisk bestemt? Altså, skal det være et helt andet tema? Altså, Søens folk havde vi jo på én gang. Ja. Og cowboyer.
og indianer. Vi har været i det vilde vesten, ja. Vi har været i Afrika. Jamen, så kan man sige, vi byder alle sammen ind. Men altså for eksempel omkring, altså i det øjeblik, vi snakker Italien, så begynder Søren, så havde Søren altså meget hurtigt plakaten klar, sådan set. Og det er faktisk meget morsomt, at det der med showet, det bliver lavet baglæns. Fordi så siger man så, okay, hvad er der af sådan arketyper i italiensk? Der er, som vi snakker om før,